Så er der valgdag i morgen, og vi skal høre, hvor tæt partierne er kommet på hinanden. Vi har alle partiformændene her i aften, og I er nok alle sammen spændte på valgdagen i morgen. Det er den store dag, den store dom, I skal have fra vælgerne. Nico Olsen, Partii Inuit, I har en stor del af jeres valgkamp kørt på grønlandisering. Og I har også forskellige andre krav i forhold til særskilte naalakkersuisut-områder. Hvad er det, der har været grunden til, at I måske ikke får valgt nogen ind til Inatsisartut? Jamen, i morgen får vi jo at se, hvad de ærede vælgere har at sige. Men jeg har, da jeg blev interviewet om det, du spørger om, og det er, at vi selvfølgelig også har været et helt nyt parti ved sidste valgkamp, og det er også interessant at se, hvordan det vil gå Partii Naleraq. Men jeg mener, at vi har fået rigtig stor lydhørhed fra vælgernes side, og jeg mener, det er en god dom, vi har fået indtil videre. Altså derudover, så må jeg sige, at vi er blevet meget stærkt begrænset ved at komme ud via medierne med vores partiprogrammer. Kan du komme med et eksempel? Ja, vi havde landsmøde i februar, og der var der ikke en eneste journalist, der dukkede op og interesserede sig for vores parti. Jeg har taget visse ting med her, for eksempel, som også er blevet diskuteret tidligere i dag. Jeg ved ikke, hvorfor at journalisterne har været så tilbageholdende med at komme frem med deres svar på de spørgsmål, vi har stillet. Men vores politik er jo den, at vi er et nyt samfund, og at vi tager vores udgangspunkt i dette nye, i gåseøjne land, og det er nogle af dem, vi fremfører som vores mærkesager. Jeg mener også, at det er noget, som vi i det politiske ikke har set før, men lad os nu se, hvad vælgerne siger, fordi folk er jo begyndt at vågne op, lige så vel som man har fået en mere fleksibel forståelse for, hvad politik er. Men selvfølgelig har jeg de bedste forhåbninger, fordi jeg stoler på vælgerne. Hvad har I specielt gjort? Jeg bemærkede jer omkring. Jamen, jeg mener, at vi har taget fat i nogle problemer i samfundet. For eksempel er der blevet større centralisering, og vi må altså indrømme, at vi ikke kan magte de store kommuner, vi har i dag. Og det er derfor, at vi synes, at vi bør give muligheder for de borgere, der bor andre steder, for eksempel Asia, Rasiang og der flere andre byer, mulighed for at komme til ord. Derudover mener vi, at der er brug for en ny økonomisk politik, og det kan vi ikke komme udenom de kommende år, fordi jeg mener, at vi har taget fat i nogle problemområder, som andre partier ikke har gjort. Partii Naleraq, Hans Enoksen, I har også taget udgangspunkt i grønlandisering. Jeg snakkede om ens priser rundt omkring. I har plæderet for grusbaner. Hvad har I lykkedes godt med under valgkampen, Hans Enoksen? Altså selvfølgelig kan vi være stolte over, at vi har fået et foreløbig tommelfinger opad. Altså, vi havde jo en sværere start som nyt parti dengang, og vi kunne ikke få de økonomiske tilskud, som andre partier har kunne få, lige så vel som vi heller ikke har haft råd til at tage ud til vælgerne og møde dem på lige fod, som andre partier har haft mulighed for. Så derfor mener jeg, at det er en meget fin indtil videre dom, vi har fået, men vi må jo undskylde, at vi ikke har haft økonomi til at rejse ud og møde vælgerne.
Fordi vi synes, det er vigtigt at komme helt ud i alle kroge og høre på de ting, der rører sig hos vælgerne ude i yderområderne. Vil det sige, at er I tilfreds med valgkampen? Jamen, vi synes, at det er tilfredsstillende, det vi har kunne opnå. Selvfølgelig er det ikke nemt. Vi er et nyt parti, og det er også et problem, at vi på grund af manglende penge ikke har kunne komme ud og rejse så meget, som vi gerne ville. Men set under et, så mener jeg, at vores partis valgkamp har været tilfredsstillende og god. Vi har ønsket at stå frem alle på lige fod, sådan så nye kandidater også har haft mulighed for at stå frem og vise ansigt. Hans Enoksen, måske kan man gætte sig til, at Parti Naleraq blev stiftet som en reaktion imod Al-Rahamon. Hvad er det, der er forskellen i forhold til Siumut-partiet? Altså, jeg mener, at nogle problemer i forhold til de manglende muligheder inden for fiskeriet, men også at partiet har haft, i Siumut har haft problemer med at lytte til andre. Og jeg har haft lyst til at komme væk fra, at man lytter til de mere velstillede. Jeg synes, at det er på tide nu, at vi skal lytte til de dårligt stillede. Der er fædre og mødre, der har det virkelig hårdt, og sådan er det også med fiskerne og fangerne. I går hørte vi fra Sommersor-kommunen, at man vil gennemføre besparelser, som vil gå ud over de lavest indkomster, og det kan ikke være rigtigt. Måske i forhold til selskabsskatten, der har demokraterne plæderet for, at den skulle gennemgås, eller man skulle igennem en reform med selskabsskatten, eller i hvert fald sende den ned. Jamen, måske er det lykkes for jer i forhold til at I spås fremgang. Andreas Uldum. Jo, det har vi jo lagt mærke til, og vi er rigtig glade for, at vi har fået lydhørhed hos vælgerne, og jeg mener også, at det er nogle meget præcise og udmeldinger, som ikke er til at misforstå, vi har kommet med under valgkampen. Lige så vel som vi også har fremført det, at det er nødvendigt med en ansvarlig økonomisk politik, og det kan godt være, at det er det, man har lagt mærke til hos vælgerne. Men jeg mener også, at jeg kan sige, at vi har haft et meget fælles fodslag i demokraterne i forhold til de mål, vi gerne vil realisere. Så I er rigtig godt tilfredse med valgkampen. Ja, jeg ville lyve, hvis jeg sagde, at jeg ikke var tilfreds. Men det er klart, at vi vil gerne sprede vores politik endnu mere ud, så vi stopper ikke blot ved at være tilfredse. Og som jeg også har sagt, så har vi flere helt nye kandidater, som jeg mener er blevet godt modtaget, og det er jo glædeligt. Sarah Olsvig, Inuit Ataqatigiit går til valgkamp på større tillid til det politiske fra befolkningens side, lige så vel som I ønsker en mere stabil økonomisk styring. Hvad har I lært i forhold til tidligere valgkamp? Altså, vi bliver nødt til at være realistiske. Og dette valg til Inatsisartut er utrolig vigtigt lige nu, fordi det har altså noget at gøre med, hvordan vores økonomiske situation skal se ud. Så det er ikke blot et spørgsmål om at være veltalende og komme ud med gode udmeldinger, men også, at vi kunne pege på, hvordan vi kunne rette op på den økonomiske situation. Og det er nødvendigt, at vi skal samarbejde bredt omkring en strategi for den økonomiske udvikling, og det skal gøres i samarbejde med organisationerne, med fagforeninger og med flere andre af de store organisationer, der er. Vi har de sidste 20 år set, at man altid snakker om økonomien under valgkampene, men der er ikke rigtig sket noget. Og det er derfor, at vi arbejder for, at vi realiserer en strategiplan, hvad angår den økonomiske udvikling, som tager udgangspunkt i den realistiske hverdag, vi har,
Selvfølgelig bliver man nødt til at spare, og det er jo det, der er indbegrebet af reformerne. Dem kan vi ikke komme udenom. Men på den anden side, så har vi altså også brug for at stå i spidsen for en erhvervsudvikling. Altså måske kan man sige, at Inuit Ataqatigiits valgkamp måske taler mere til fornuften. Det er jo ikke noget, man kan vinde på alene. Ja, det må dagen i morgen jo vise. Vi har jo været meget rundt på rejser og mødt vælgerne ansigt til ansigt. Og jeg håber, at vælgerne kan se og forstå, at vi har hjertet det rette sted, men at vi bliver nødt til at bruge vores hjerne i forhold til, hvordan og hvorledes vi skal bryde den onde økonomiske dårlige spiral, vi er kommet ind i, men at det også er et spørgsmål om, at vi kan få genindført et stabilt og troværdigt landstyre for Grønland. Vi har en fatal økonomisk situation i dag, og jeg mener også, at vi kan se, at vi blot på 1,5 år kan se, hvor stor en skade et utroværdigt styre kan afkomme hos befolkningen. Man har snakket om lufthavne, og man har snakket om bedre fiskepriser, men i forhold til, at Siumut spås en lille fremgang, hvad er så baggrunden for det? Kim Kielsen, jamen vi skal alle lede efter, hvad det er for nogle ting, vi kan mødes omkring. Vi vil ikke som Inuit Ataqatigiit hente flere penge hos vælgernes pengepunge. Vi ville ikke indføre ejendomsskat og flere andre ting. Vi mener, at vi skal lede efter nye indtægtskilder. Og man har blandt andet set på økonomien med skæve øjne, som for eksempel, da man bevilgede 174 millioner kroner til at imødekomme arbejdsløsheden, og det synes jeg var et rigtig godt tag, vi gjorde dengang. Og jeg mener også, at vi har formået at nedbringe ledigheden lidt. Altså, I havde jo budgetteret med 20 millioner kroner i overskud på finansloven, men nu ser det ud til, at vi står med et underskud på 275 millioner kroner. Det er jo en... Der er jo 300 millioner kroner til forskel. Jamen det, jeg kan sige, det er, at vi vil gøre alt for at bekæmpe arbejdsløsheden, og hvis ikke vi får gang i de nye erhvervsområder, jamen så vil kassen være endnu mere tom, end vi oplever i dag, og det er altså nødvendigt. Og i forhold til lufthavne, jamen, der mener jeg, at vi skal gøre meget mere for at tiltrække flere turister, lige så vel som vi skal videreudvikle fiskeriet. Og jeg mener også, at jeg kan sige, at vi skal hæve uddannelsesniveauet hos den vigtigste ressource her i Grønland, nemlig mennesket. Og selvfølgelig skal vi også bekæmpe arbejdsløsheden, fordi det er sundt for det enkelte menneske at have et arbejde. Og på den måde, så kan flere hjælpe sig selv fremad. Vi mener, at den sidste valgperiode fra 2009 til 2013, der oplevede vi 1000 flere arbejdsløse, og det er den situation, vi vil vende om. Altså, nu står vi jo med en landskasse med et minus på 300 millioner kroner. Jamen, jeg synes ikke, man kan bruge det, du siger, som en undskyldning. Vi har sagt, at vi i forhold til den økonomiske situation, der vil vi lede efter nye ekstra indtægter. Jeg mener også, at vi kan se på, at man i forhold til det formodede salg af det offentlige bygninger ikke er gået op.
som vi gerne vil have. Men til trods for det, så har vi dog trods alt bekæmpet arbejdsløsheden. Og det synes jeg er godt gået. Og på den måde kan familier brødføde sig selv, og det er det, vi skal fortsætte med. Altså, vi skal gøre alt, hvad vi kan for at hæve kronens værdi. Altså, jeg mener, uanset om det er minus eller plus, der er i landskassen, så må man finde den balance, der er nødvendig. Altså, vi har jo ikke forbrugt flere penge, end vi egentlig havde regnet med. Og jeg kunne godt tænke mig at høre, hvis det er det, som andre partier beskylder os for, hvor det er, vi har forbrugt flere penge. Jamen, Kim Kielsen, hvis det viser sig, at man i virkeligheden kommer op på et underskud på 400 millioner kroner i landskassen, så vil du jo stadigvæk gerne bruge penge. Kim Kielsen, selvfølgelig skal vi finde ud af, hvordan vi får løst de problemer, vi har i forhold til de udfordringer, vi har. Altså, vi har jo oplevet, at der er blevet 1.000 flere arbejdsløse, og det var jo en rigtig dårlig arv, vi fik fra det forrige landsstyre. Og det er det, vi i Siumut har gjort noget ved. Vi har blandt andet nedbragt arbejdsløsheden, og det er helt på sin plads. Fordi hvis samfundets hjulet skal køre rundt, så må alle arbejde. Ja, det er sødt. Jeg har fremlagt forslag om selskabsskattens nedsættelse, men de forslag, I kommer med, så er der ikke sket de store forandringer. Jeg er selv som formand for er stolt over, at vi ud af vores 31 kandidater har været i stand til at sende 26 kandidater ud på kysten. Unge mennesker, vi har gode, unge og dygtige mennesker som på kandidatlisten. Men er der nogen af partierne, der har nævnt noget om, hvilken vej det grønlandske samfund skal gå? Hvad er det med hensyn til nye arbejdspladser? Hvordan er det med økonomien? Og derfor mener jeg, at vi fra Atassut helt klart har sagt, hvor vi vil hente de penge, som vi har brug for. Samtidig med, at også det faktum, at vi har siddet i en koalition, og der har vi prøvet at redde alle de fejltagelser, der er blevet begået i det forrige naalakkersuisut, før vi kom til. Mange indhandlingssteder, som er blevet lukket osv. Så det har været en tid fyldt med udfordringer. Vi er ikke tryllekunstnere. Vi kan ikke bare knipse med fingrene. Vi har arbejdet hårdt for at rette op på en situation, som vi også... Med andre ord, at I er også ansvarlige for det store underskud, som vi har i øjeblikket. Hvis jeg havde lånt penge i banken, og havde sådan en gæld, så var jeres konto blevet lukket med 7 sejl. Vi ved, hvordan situationen er omkring, hvordan familier rundt omkring, og unge mennesker, også fiskeriet har været administreret. Men vi har været i stand til at udbygge bygge- og anlægssektoren. Vi har været i stand til at åbne forskellige indhandlingssteder. Så på den måde har vi sikret, at der er mindst 1.000 arbejdspladser, der er blevet åbnet mulighed for. Men vi ved, at vi har overtaget en økonomisk udvikling, som gik i meget lavt tempo, og der har vi prøvet at skrue op for tempoet.
Og det vi gerne vil se, det er, at vi har fabrikker i landanlæg, der er åbne og arbejde. Men det er vel sådan over alt i verden, at man kan sige, at man siger, at jamen, det er vores forgængere. Det er deres skyld. Og vi gør alt, hvad vi kan for at rette op på fortidens fejltagelser. Nå, jamen, jeg må jo indrømme, at vi har været medansvarlige. Men jeg har nævnt bygge- og anlæg rundt omkring. Som eksempel, Manitor og Raortor, eller igangsat store byggerier, hvor vi har afsat 420 millioner kroner. Det er en rekord, kan man sige, i den historie. Jeg håber meget, at dette også kan tages med i betragtning. Men vi har altså overtaget en rodebutik efter IA's regeringstid. Naalakkersuisut gennem de sidste halvandet år har I også været med. Har I ikke været medansvar? Vi kan se det tydeligt sort på hvidt, eller de farver, vi har her på et skema, hvordan vi har kunnet køre landskassen uden underskud. Bare i løbet af halvandet år, så er det gået ned ad bakke med rigtig tempo, med rigtig stort tempo. Og det undrer mig meget, at koalitionspartierne og det fungerende Naalakkersuisut ikke tager det ansvar på sig. Ja, vi har. Hvorfor siger de? Hvorfor har vi ikke påtaget os det ansvar? Hvorfor kan de ikke påtage sig? Vi har sagt tydeligt, disse tal, som I sætter i finansloven og i det hele taget i budgettet, de er ikke rigtige, har vi påpeget. Naturligvis skal vi som borgere hele tiden påpege, hvor fejlen er. Folk arbejder til daglig. Rigtig mange arbejder for fuld kraft for at opretholde deres dagligliv. Så derfor må vi tage hensyn til vælgerne, og derfor må man indrømme det ansvar, som man har siddet med, og som man sidder med. Måske kan det også have grund i finanskrisen, sagde Olsvig. Selvfølgelig skal vi altid bekæmpe arbejdsløsheden. Vi i koalitionen har vi taget det der spørgsmål op i forårssamlingen her i år. Og på det grundlag, så blev der flyttet 174 millioner fra næste års budget til dette års budget. Men det er jo ikke den måde, man skal rette op på vores økonomi. Ja, selvfølgelig. Vi kæmper hårdt for at bekæmpe arbejdsløsheden, men det er jo borgerne, der er i centrum her. De skal have deres muligheder. Under vores regeringstid, når I kiggede på vores tal, at man der brugte en ny beregningsmetode, hvor man også tog arbejdsløshedsprocenterne med fra bygderne, hvilket man ikke havde gjort før. Så derfor er det alt for let at sige, at man bare går til valg på at sige nogle ureelle ting. Og det kan ikke bare gøres ved at snakke højt om det. Ja, vi hører jo Inuit Ataqatigiit. Nej, hvor de dog råber op. Men hvis vi kigger på enlige og andre svagt stillede borgere,
dem må I gerne nævne og nedgøre dem. Men vi blev jo meget sent ramt af finanskrisen, den globale finanskrise. Så derfor er det nødvendigt, at vi nu agerer på den måde, vi er blevet ramt på med hensyn til økonomi. Og det skal gøres realistisk, det skal gøres konkret. Vi skal ud og hente værdierne ude på havet. Hvis vi ikke gør det, hvor kommer vi så hen? Havets ressourcer, lad os dog komme i gang med at tage dem op. Og lad være med at passe på alle de ressourcer, som vi har i landet, på land, og ressourcer, mineralske råstoffer osv. Lad os tage dem op, og lad os sætte udviklingen i gang. Og hvis de to partier skal skændes, så kan de jo gå udenfor og skændes med hinanden. Vi står her for at tale for borgerne. Vi må alle sammen tage, også de to partier, det ansvar, der er pålagt os. Og derfor skal man ikke hele tiden kigge tilbage og pålægge skylden hist og pist for 4-5 år, eller hvor lang tid det er siden. Fra 2013 har vi arbejdet ud fra de tal, vi havde fra det forrige naalakkersuisut. Først i 2014, og hvor oppositionen kom frem med deres forslag, fordi de opdagede, at vi arbejdede i samme retning, og det mener jeg ikke er på rette plads. De har kun kigget, de har ikke sagt, de har bare rettet deres skyts efter det IA-filosofi, som de havde under deres regerings. De har haft mulighed gennem det sidste halvandet år. Hvis du havde siddet i Siumut, havde du sagt det samme? Ja, i det halvandet år, der er gået, så er der ikke nogen, der har stillet forslag om at få rettet op på de her forhold. Hvis de virkelig mente det, så var det fremkommet med forslag. Kim Kielsen, hvad siger du til det? Vi har gjort arbejdet for at lave om på situationen. Hvad med disse arbejdsløse, som vi har ydet så mange millioner til? Og der er 704 flere i arbejde i dag, med andre ord 704 flere familier. Og forskellige indhandlingsregler, forskellige anlæg rundt omkring virksomheder. Det er ikke kun dem, vi kigger på. Vi kigger på de ændringer, vi kan lave til det bedre. Vi kan også se, at de nye partiformænd og høre, hvad de siger. Jamen, vi kigger Siumut, vi kigger fremad. Selvfølgelig kan vi skændes stå her, og den tiden i fremtiden viser også nok, at det vi har rig lejlighed til. Men vi skal servicere, vi skal tjene borgerne, vi må kigge fremad, bygge og anlæg, uddannelse, og det er det, vi skal bygge vores lands fundament på. Vi rækker hænderne ud, og vi håber og regner med, at også de andre partier står i den situation. Med hensyn til ældre og social omsorg, nu er det på tide, at vi kommer på plads med de nødvendige reformer for at komme. Og hvor henter vi midler? Ja, ud fra havets ressourcer. Det har du sagt tidligere omkring havets. Hvorfor tror du, at det lykkes i år? Jamen, I kan jo se, at vi i år giver de nødvendige kvoter i enighed med de andre partier. Og alle partiformændene vil mødes her til foråret for at kunne få en diskussion om,
hvorledes vi kommer videre i vores fiskeripolitik. Nick Olsen er den, der har taget initiativ i sådan et partiledermøde omkring netop det spørgsmål. Og her er det forskellige virksomheder, landanlæg, fabrikker osv. kan gøres mere kontinuerligt. Der blev givet en kvote på 12.000 tons forleden af torsk. 18.500 tons. Men man gav en kvote på 18.500 tons. Jamen, hvordan hænger det sammen? Kan det forsvares? Jeg mener, før vi går videre, det vi debatterer i aften, jeg mener, at vi bruger alt for meget tid på at snakke fortid og kigge tilbage. Vi skal kigge på, det er vores sidste mulighed for at debattere. Vi vil gerne være medansvarlige i at holde op på tingenes sidste. Vores økonomiske situation er katastrofal, og jeg håber meget, at vi kan samarbejde om disse ting. Men jeg vil gerne benytte lejligheden her i aften. Jeg vil meget gerne i samarbejde sådan give de andre partiformænd dette papir, eller hvad det nu er. Jeg håber meget, at vi tager op problemerne i samfundet. Lad os arbejde ud fra vores eget folk, vores eget samfund. Hvis vi ikke hele tiden tager grundlag i det, så kommer flere problemer i horisonten. Så dukker flere problemer op. Vi snakker lige nu om fiskeriet. Her skal jeg sige, at alle partier har været enige om at forhøje sig den kvote. Undtagen partiet Inuit. Jeg var imod. Og Kim Kielsen sagde godt nok, hvis der var et parti, som var imod, så ville man ikke vedtage. Jeg er selvfølgelig rigtig træt af, at man hele tiden stopper op for fiskernes muligheder. Vi må fremsætte krav om, og det krav, jeg har, okay, hvis I kan godkende mine ønsker og mine krav, vi må simpelthen styrke vores beslutningsgrundlag. Vi har det jo sådan, at vores embedsmænd og vores eksperter hele tiden lægger retningen for, hvilken vej vi skal gå. Ja, det er jo det er jo en stadig diskussion. Jeg kan høre, at Inuit Ataqatigiit hele tiden bliver ikke for jeg vil godt lige svare på nogle af de ting, der har været frem. Jeg vil gerne tage medansvar for den periode, vi sad i Naalakkersuisut sammen med IA. Der blev blandt andet sagt, at der overhovedet ikke blev nævnt noget om under vores regeringstid, hvorledes den økonomiske politik skulle udvikles. Lad mig dog minde om, at vi faktisk under hele valgperioden var inde på økonomiske spørgsmål. På mange forskellige fronter. Jeg kan selvfølgelig nævne mange eksempler. Men lad mig også sige, at dengang vi sad som Naalakkersuisut, så havde vi jo den her skatte- og velfærdskommission, som havde kommet med meget realistiske anbefalinger. Men hvad skete derefter? Fordi de andre partier på en eller anden måde skubbede rapporten ned under bordet, eller smed den ned fra bordet, hvad ved jeg. Selvfølgelig kan man være uenig i konklusionerne, men der kom rigtig mange anbefalinger, som man kunne bygge
bygge på. Jamen, skal man ikke respektere andres meninger? Selvfølgelig skal man det. Men vi har stået i en situation, hvor vi over et år intet har vidst om, hvilken politik man førte, hvilken retning Grønland gik. Vi har ventet længe på, at Inatsisartut skulle samles. Selvfølgelig har de mange undskyldninger af en eller anden grund. Vi er parat til at arbejde, og vi har viljen og energien til at arbejde. Der er ingen grund til, at man ikke påtager sig ansvar og hele tiden, når man ikke har andre argumenter, at skyde tilbage på fortiden. Hvis I har problemer, så skal vi nok være der til at hjælpe til. Kim Kielsen, du skal lige have lov til at kommentere. Jeg vil gerne... Vi kommer med bud på, hvor det er, vi skal have vores indtægter. Det er fra havet. Og det er, at vi får endnu flere fisk hævet op. Og vi ved jo, at der er forskellige kvoter, man kan drage nytte af, og dem skal vi altså også drage nytte af meget bedre, end vi gør i dag. Og selvfølgelig må vi også realisere råstofaktiviteterne. Nu har vi set rubinminen kommet i gang ved Qeqertarsuaq, men derudover så skal vi altså også have ordnet vores lufthavne, lige så vel som man også må skabe forbindelser mellem Østgrønland og Vestgrønland, lige så vel som Qaanaaq også bør have bedre forbindelser rundt til Grønland. Så derfor kan vi ikke komme udenom, at vi skal have store anlæg sat i gang, og det er det, vi skal bruge pengene til. Nu er jeg jo kommet ind på den økonomiske situation, og nu ved vi jo også, at kommunerne for eksempel fattes penge, og de er begyndt på sparerunder. Hvad vil Atassut gøre for at ordne denne økonomiske situation? Knud Christiansen, jamen det er rigtigt, at vi står i en meget udfordrende økonomisk situation, og det er også derfor, at vi synes, at man skal sætte turbo på anlægsopgaverne, og det handler også om, at hvis vi skal have mere gang i fiskeriet, så skal vi også have flere penge og bevillinger til naturinstitutter og til biologernes rådgivning, sådan så vi ved, hvor de forskellige fiskearter er. Og vi ved blandt andet for eksempel, hvor torsken er i dag. Og jeg mener, at vi skal kigge på de områder, hvor vi endnu ikke har det fulde kendskab til, hvilke arter der er. Men det handler blandt andet også om at få gang i nye væksterhverv. Hvad er det for nogle erhverv? Jamen, det kan blandt andet være inden for servicebranchen, det kan være inden for bygge- og anlægsområdet, rørlæggere og flere andre. Men vi mener, at hvis det er, at man får en mere stabil firmaførelse, for eksempel i forhold til den økonomiske situation, så mener vi, at en af vejen er at sænke selskabsskatten. I snakker om, at I vil spare penge, men hvordan og hvorledes vi får det til at hænge sammen, Sara Olsvig? Jamen, Inuit Ataqatigiit har sagt hele tiden, at samarbejde er vejen frem, og det er rigtig glædeligt, at andre partier også har fundet ud af, hvor vigtigt det er, og det er noget, vi har gentaget fra i foråret, at samarbejde er vejen frem, og det bliver vi nødt til. Det er tvingende nødvendigt, at vi i forhold til den økonomiske politik kan mødes, at vi i forhold til den fiskeripolitikken kan mødes, og at man har flere år i politikker, man holder sig til, sådan så fiskere og fanger ved, hvad vilkårene er, når de starter op. Og hvis vi skal have flere investorer udefra, jamen så må vi som grønlandske partier altså være bedre til at finde sammen og finde et fælles fodslag, også i forhold til, hvordan og hvorledes vi kan skabe et samarbejde, der skal forbedre hverdagen og lette velfærden.
Og det er rigtig glædeligt at høre, at andre partier er enige i os med, i at vi bør samarbejde, og det er helt realistisk. Altså, de andre partier har jo ikke peget på, hvor det er, der eventuelt kan hentes penge. Jamen, det kommer vi tilbage til. Altså, Hans Enoksen, hvad er det, som Grønland kan reddes af i forhold til penge? Jamen, jeg mener, at vi alle sammen bør lægge hovederne i blød for at komme ud af den økonomiske klemme. Vi bliver som partier nødt til at finde sammen og finde løsninger, ellers så bliver det bare endnu værre for befolkningen, som har det hårdt i forvejen. Og jeg mener også, at det er vigtigt, at vi samarbejder tættere med kommunerne i forhold til økonomien og den økonomiske udvikling, vi ønsker at sætte i gang. Fordi desværre ser vi jo, at når man fattes penge i kommunerne, så er det altså de lavest lønnede, man henter hos, pengene hos, og hos de svage stillede, man forsøger at spare. Og det nytter jo ikke noget, at man slår på en, der ligger ned i forvejen. Så derfor så må vi altså partierne imellem tale sammen. Fordi vi kan ikke fortsætte på den måde, som vi gør, som vi har gjort indtil videre. Jeg mener, at vi skal styrke fiskeriet, og vi skal styrke mulighederne for at få arbejde. Og jeg mener også for eksempel, at Pituffik Thule Airbase også er en vanskelig situation. Vi vil gerne have, at Pituffik Thule Airbase for eksempel betaler lidt mere, og i det hele taget betaler til landskassen. Fordi det handler altså om, at vi må have en lovgivning, der sikrer, at alle aktiviteter i Grønland også betyder indtægter til landskassen. Det kan vi ikke komme udenom. Det er jo heller ikke tilstrækkeligt kun at styrke fiskeriet. Jeg mener også, at vi skal se på hvilke andre fiskearter der er, og hvis vi skal investere i fiskeriet, jamen så skal vi også kunne se det rentable i det. Og det er derfor, at det er nødvendigt for partierne at samarbejde, og også med kommunerne. De enkelte kommuner har en utrolig dårlig økonomi, som gør, at man rammer de svage stillede. Og det er først, når kommunerne kommer på fod igen, at hele landet kan komme på rette spor, og på den måde vil det komme hele Grønland til gode. Og det vil Bakhteh Nalaraq gerne stå i spidsen for dette arbejde og samarbejde. Bakhteh Inuit, det økonomiske råd har jo peget på, at fiskeriet alene ikke er det, der kan redde Grønlands økonomi. Alle indtægtsgivende aktiviteter er vigtige at tænke på her. Det handler om, det er, at vi må ruske i folk sådan, så vi tager udgangspunkt i vores egen hverdag, vores egen virkelighed. Vi kan være meget mere selvstændige, end vi viser det i dag. Og til Sara Olsvig vil jeg gerne sige, at vi i forhold til for eksempel Pituffik, der har vi som grønlænder ikke noget at skulle have sagt. Det er staten, der styrer dette Thule Airbase foretagende. Det er dem, staten selv, der bestemmer, hvor stor en indkomst eller indtægt de skal have på Thule Airbase og flere andre ting. Og vi ved, at der blandt andet for eksempel var et kinesisk foretagende, som investerede 17 millioner kroner, hvor man i Danmark begyndte at røre meget kraftigt på sig i erhvervslivet. Altså det er derfor, og det tror vi på, at når vi bliver selvstændige, og når vi begynder at tage udgangspunkt i vores egne interesser, så mener jeg, at der er masser af penge at hente, og derfor bliver vi nødt til at styrke vores selvtillid også her i Grønland. Demokraterne, kan I svare på, hvordan og hvorledes I kan rette op på den økonomiske situation? Jamen, det har vi peget på flere gange. Hvordan og hvorledes vi kan via skattelettelser og selskabsskattelettelser kan komme nogle af problemerne til livs. For eksempel
har vi noget af det reneste vand på global plan, og det kunne blandt andet være noget, der kunne give indtægter i fremtiden. Jeg mener også, at vi kan se på, hvilke vilkår der er inden for fiskeriet rent økonomisk. Og jeg mener også, for eksempel, nu har vi fået et søkabel, der sikrer hurtigt internet. Spørgsmålet er, hvordan vi kan drage nytte af det også i forhold til, at det kunne give noget økonomisk afkast. Og vi kan jo se, at potentialet slet ikke er udnyttet fuldt ud. Altså, og noget, der jeg synes, der er vigtigt, det er for eksempel, at vi har noget af den reneste energifremstilling, man kan se, og det er blandt andet nogle af de ting, vi kunne tænke os at arbejde mere for. Men det handler også om, at vi skal opnå det, at det kan betale sig at arbejde. Fordi vi kan jo se i de forskellige rapporter og økonomiske undersøgelser, at så længe en person, som er afhængig af tilskud fra det offentlige, ikke rigtig får sat gang i omsætningen i samfundet, men hvis vi styrker familierne og familiernes økonomiske situation, så er det det, der er incitamentet til, at samfundets økonomiske hjul kan komme ordentligt i gang. Jeg mener, der er flere faktorer, der spiller ind. Altså, det er jo ikke kun den økonomiske situation, der er et problem i Grønland. Vi har også store splittelser i befolkningen, og det er måske politikerne, der er årsagen til netop denne splittelse i befolkningen. Sarah Olsvig. Hvad skal man gøre for at samle folket igen? Jamen, det er jo blandt andet det, som jeg som nyvalgt formand for Inuit Ataqatigiit sagde, at vi bliver nødt til at være i stand til at samarbejde bedre. Også blandt partierne, men også i hele Grønland. Fordi Grønland skal jo være et land og et folk, og det er derfor, at udviklingen skal spredes helt ud til de mindste steder. Og det er blandt andet også vigtigt, at man kan udvikle nye erhverv og også iværksætteriet. For eksempel mener vi også, at det er nødvendigt at udligne de store prisforskelle, vi har rundt omkring i Grønland. Og det er blandt andet nogle af de ting, vi har peget på, og det er blandt andet noget af det, vi mener er med til at splitte befolkningen. Og det er blandt andet også det, der har gjort, at de politiske partier har været meget uenige med hinanden. Og det er blandt andet noget af det, som splitter befolkningen, fordi nogen synes, at det er svært at lytte til andre holdninger og meninger. Og det er derfor, jeg synes, at vi skal sætte en stopper for at den uenighed og disse skænderier, sådan så vi kan vise over for befolkningen, at vi kan lytte til folkets røster. Og det er det, jeg har savnet de sidste 1,5 år. Det, at man har en vilje til at møde hinanden, at man kan lytte til andre holdninger og meninger, og det har vi ikke set, og det er det, vi gerne vil stå i spidsen for. Kim Kielsen, Sarah Olsvig nævnte nogle ting. Mener du, at det er noget, der kan være med til at samle folket? Kim Kielsen, jeg mener, at folket er et, og jeg mener, at man selvfølgelig kan have forskellige holdninger. Selvfølgelig kan vi have forskellige holdninger og meninger, også i forhold til, hvad enkelte mennesker har af kår. Men jeg stoler og tror på, at vi er et folk, som bør have større tillid til hinanden. Det kan vi ikke komme udenom, fordi hvis ikke vi finder hinanden partierne imellem, hvor vil vi så ende? Det er altså nødvendigt, at vi finder fælles fodslag, og at vi i fællesskab kan løfte nogle af de problemstillinger, vi har, og finde løsninger på dem. Vi bliver nødt til at finde sammen. Nu må vi holde op med at snakke om alt det, som er sket. Lad os se fremad. Fordi vi hører altid
at hvad der var, nogen siger, hvad der var, se hvad der skete sidste gang. Det må vi holde op med. Lad os se på, hvad vi kan gøre fra i morgen af. Og vi har også noget til alle partierne, som Nico fra Bakti Inuit kunne uddele et flag. Så har vi blomster, vi kan give til de andre partier, fordi det er helt på sin plads, at vi i aften inviterer til et stort samarbejde partierne imellem. Og vi vil gerne være medansvarlige for den situation, Grønland står i dag, og vi vil ikke flygte fra dette ansvar, som vi har været med til de sidste rigtig mange år. Og værsgo, her er blomster til jer. Det er en håndsrækning til samarbejde. Og jeg vil også gerne tilføje, at da journalisterne også er med, så skal de også have blomster. Og tusind tak til jer journalister for, at I kan udrede så mange ting på vegne af befolkningen. Men vi må finde sammen partierne imellem. Altså, lad os glemme, hvad der er sket indtil i går, og lad os kigge fremad. Hvad med demokrater? Hvordan vil man samle en befolkning, der er splittet? Jeg går ikke ud fra, at du også vil dele blomster ud, men hvordan gør vi? Vi må selvfølgelig have bedre dialog, og hvem kan sætte spørgsmålstegn ved en bedre dialog? Vi har det alle sammen på samme måde, som IA har været inde på. Selvfølgelig skal vi samarbejde. Skal vi tale sammen? Jeg vil godt i modsætning til Kim sige, jamen, vi bliver nødt til at kigge bagud en gang imellem. Her i sidste valgperiode, så var det Siumut og Atassut. Der havde vi en gæld på 1,5 million. Nu har vi 300 millioners underskud. Men hvor er det ligger? Hvis det er simpelthen en dårlig regeringsførelse og et dårlig fejl, der er lavet af det siddende, så må vi kigge på det. Vi kan ikke bare glemme fortiden. Vi siger alle sammen, at vi har en bedre idé, vi kan gøre det meget bedre. Og vi ved også i Inatsisartut, hvor vi diskuterer de her ting, hvor man siger nej til gode idéer, som man kunne samarbejde om, som man kunne samtale om. Jamen, lad os dog komme hinanden nærmere. Det er ligesom en eller anden scene, vi har inde i Inatsisartut, hvor vi opfører et skuespil, hvor vi skal være så meget imod hinanden som muligt. Selvfølgelig skal det være plads til, at partierne imellem kan være diskussioner og heftige debatter og tage for blomsterne i øvrigt. Hans Enoksen var inde på spørgsmål, hvorledes vi samler befolkningen i stedet for, som i dag, hvor vi skilt. Jamen, hvis der er et tegn på det, hvis der er et tegn på adskillelse mellem befolkningsgrupper, så må vi sætte os ned og komme op og sige, så må Hans og jeg og Sara, Hante og jeg virkelig været op på talerstolen for at virkelig understrege de holdninger, vi har. Måske har det ikke været lige ret at høre på. Så det er måske på tide, at vi lige skruer charmen ned og snakker lidt mere stille og roligt og konstruktivt sammen. Hans Enoksen, hvad vil du kunne gøre for at samle befolkningen? Og hvis vi skal nå derhen, så må vi kigge på de forhold, som borgerne i Grønland lever under. Vi ved, at der er mennesker, der bliver smidt ud af deres boliger,
Der er mange hjemløse her i landet. Demokraten har på et eller andet tidspunkt ladet dem dog selv klare sig, de hjemløse og dem, der er boligløse. Men det er ikke den vej, man skal gå. Vi må have lige vilkår. Vi må alle sammen være berettiget til en bolig. Vi må alle sammen være berettiget til at tage ud på havet og fiske. Vi må alle sammen være berettiget til at have en arbejdsplads. Der er rigtig mange familier, som har fået tvangsfjernet deres børn. Hvis vi retter op på alle de skævheder, som dette er udtryk for, så kan vi begynde at arbejde sammen og snakke med en stemme til fordel for samfundet, til fordel for alle borgerne på alle planer. Hvis vi skal være sammen om det, så må alle partierne være med i det arbejde. Og jeg er helt parat til at være. Mange tak til Kim for blomsterne. Jeg skal bare love, uden blomster, at jeg er helt opsat på at være med i arbejde for disse forhold. Hans Enoksen, hvis du har hørt Nive Olsen under en af valgaftenerne, som jeg også er, selvfølgelig, er vi enige om disse spørgsmål. Dem, der har brug for støtte og hjælp, de skal have den hjælp, de har brug for. Men lad os dog prøve at komme problemerne i forkøbet. Og det er vores opgave som folkevalgte. Det er vores opgave at sørge for, at disse mennesker ikke kommer ud så langt ud, så deres problemer bliver uoverskuelige. Partiet, hvad vi kunne gøre. Vi må på baggrund af det liv, som vi lever her i det arktiske område, må vi sammen kigge på også, hvordan vores sammenfregner og indianerne på den anden side af Davidstrædet og islændinge, hvordan de har indrettet sig, og hvilke mangler og problemer der kan være, og hvilke fordele eller hvilke gode idéer vi kan få det. Vi har gennem de forslag, som vi har ville fremsætte, været inde på de sommer. Nu har vi jo Transparency Greenland, som er en vigtig institution for at gennemskue hele det moras, som vi har set i det politiske liv. Det er jo sådan, at hvis vi ikke hele tiden tager grundlag, har fundamentet i os selv, så kan vi ikke nå frem til en mere selvstændig eller en selvstændighed i det hele taget for Grønland. Når et menneske ikke føler, at vedkommende er relevant i den her i dette liv, og ikke er med til at tage de beslutninger, som vedrører, så ser vi selvmord eller misbrug. Og der kommer en eller anden tilbageholdenhed. Jeg mener, vi har været nødt til at åbne op for en sådan diskussion og prøve at få mennesker til at ytre sig åbent og ærligt om deres situation. Og det slut mener jeg, det slut. Under valgkampen har vi brugt mottoet et samlet land. Vi som borgere har vi også undervejs også været i opposition, hvor vi oplevede, at borgerne kun blev betragtet som numre i systemet. Mennesker skal ses som levende sjæle. Selvfølgelig er det et spørgsmål om økonomi, selvfølgelig. Men man skal have
menneskene med. Men de penge, vi nu har rådighed over, og som vi prøver at udvikle, skal arbejde til fordel for samfundet. Med hensyn til boligmuligheder for at have en bolig, så er der også, vi har været inde på et rentefradrag, hvis man vil skaffe sig sin egen bolig. En 30-årig rentefradrag, således at flest muligt får mulighed for at anskaffe sig deres egen bolig. Vi vil også gerne have boligsikringen, netop for at afhjælpe de problemer, som disse mennesker, som vi taler om, støder på til daglig. Vi er meget samarbejdsvillige. Jeg mener også selv, at vi er rigtig gode til at samarbejde. Og også det med at kunne sidde i Inatsisartuts mødesag og kunne lytte til hinanden og kunne forstå, hvad de andre repræsentanter og de andre medlemmer taler om, og prøve at finde hinanden. Hvordan med uran? I siger nej, og andre siger ja. Lad os dog høre, hvad befolkningen mener om uranudvinding. Siumut. Vi har sat os på 0,1%, ligesom det er tilfældet for EU. 0,1% uran holdt de. Kim Kielsen, først mange tak. Tak for bremserne, det var rigtig flot. Og de ord, som vi kommer frem med, kan være rigtig små. Og hvis de ikke betyder noget, hvad skal vi så bruge dem til? I inviterede os til forhandlinger, da I havde flertallet ved det sidste valg, og men I kom med overskrifter og emner, som man vidste i forvejen, som vi havde meget svært ved at blive enige om. Det er ikke nok med smukke fraseringer og smukke ord. Der skal være indhold. Jeg har også sendt på IAs vegne med et papir på, hvilke områder, som jeg ved, vi kan samarbejde om. Så man ikke bare sætter sig i et hjørne efter valget. Lad os sætte os fast på, at det at føre et politisk liv, det at være politiker, det at være folk, skal komme fra hjertet, og det skal komme med en kombination af hjertet og den tankevirksomhed, vi alle sammen er i besiddelse. Jeg håber meget, at det jeg kan høre, jeg hører, at I overhovedet ikke kan være enige om noget som helst, men vi er i valgkamp. Vi har vores egne holdning, vi har vores egne formål, vi har vores egne målsætning. Befolkningen tillid til Inatsisartut og Naalakkersuisut er i øjeblikket i fuldstændig i bund. Så igen er det, hvis vi lige tager, har du det ikke på samme måde, hvor du snakker om samarbejde? Er det ikke bare også ligesom at give en buket blomster, som ikke det er ord tomme? Nej, det er ikke korrekt. Jeg kan jo høre, at der er nogle af de ting, vi fremsætter, også bliver taget vel imod. Men også, vi bliver nødt til at kigge bagud. Hvad er det, der er sket? Vi har under det forrige Naalakkersuisut overhovedet ikke blevet inviteret til de forhandlinger nødvendige, for hvis man vil have en god regeringsførelse, så må man også kunne samarbejde, kunne invitere de andre partier med. Kim Kielsen, er det korrekt, hvad så også hvis?
her, hvis vi tager finansloven, det er helt naturligt, at man tager en runde med de forskellige partier. Det er klart, at vi selv laver forslag til finanslov, og derefter fremlægger vi et debatoplæg i form af en mange sider tyk finanslovsforslag. Det er lidt fantastisk, at man fra IA, selvom vi strækker hånden ud, så kommer der en eller anden hånd og slår den ud af os, eller slår vores forslag. Vi har snakket om, og vi bliver ved med, at vi vil hjælpe befolkningen. Og det er simpelthen ikke mig, det drejer sig om i det her spørgsmål. Det er partiet, der er vigtigt. Det er mit bagland. At vi må gå fremad, at vi må arbejde fremad, for at forbedre levevilkårene for alle her i landet. Ja, selvfølgelig kan vi pege på alle mulige fiskeri for det. Jamen, Hans Enoksen har jo siddet som formand for Siumut i 7 år. Ja, men hvad er det, der er sket, mens du var formand? Det kan vi jo kigge tilbage på. Og det er det, vi skal ud over, fordi vi stadig ikke er kommet videre. Selvfølgelig skal vi ikke hænge os i fortidens sønder eller dyder. Lad os dog se fremad. Altså, det er jo klart, at I altid vil give genmæle i forhold til de udmeldinger, der kommer. Men Hans Enoksen, altså samtidig med, at nogen siger, at man er samarbejdsvillig, så må jeg sige, at viljen er ikke til stede i forhold til det mere reelle. Altså, det kommer jo an på, hvad det er, man vil samarbejde om, hvis jeg ser på det med nøgterne øjne. Det er klart, at inden for fiskeriet, der har vi altid haft fiske, og vi har haft gode indhandlingsanlæg og fabrikker. Jeg mener, at vi har haft en rigtig god økonomi, da jeg stod i spidsen. Dengang, det modsat tilfældet i dag, hvor der ingen penge er. Og samtidig så prøver man også at blande sig i, hvordan kommunerne kører med deres økonomi. Og det er til trods for, at man ikke selv kan styre sine egne økonomiske anliggender. Altså, hvis nu du bliver tungen på vægtskålen, Hans Enoksen, så vil vi jo gerne høre, hvilket parti du ønsker at samarbejde med. Altså, i dag har vi jo ikke nogen folkevalgte fra Parti Naleraq. Så hvis vi får folkevalgte medlemmer ind fra Parti Naleraq, så er det jo dem, der skal være med til at beslutte, hvilke partier vi skal samarbejde med. Men som jeg kan... Og det er jo netop det. Derfor, at du kan gå hen og blive tunge på vægtskålen. Altså, jeg kan sige, at forbedringer inden for fiskeriet, forbedringer for de lavest lønnede familier, lige så vel som nærhedsprincippet skal genindføres. Og jeg har ikke tænkt mig at æde de ting, som de andre partier kommer ud med lige nu. Altså nu har man snakket om, at troværdighed er vigtig for vælgerne, at vi har troværdige politikere. Altså, lad mig gentage, de, der bliver folkevalgte for Parti Naleraq, det er dem, der skal bestemme og beslutte sig for, hvilke partier, der skal samarbejdes med. Og det handler i første omgang om, at vi prioriterer de dårligst stillede befolkningsgrupper, og det er dem, vi vil lette situationen for og arbejde for. Demokraterne, du siger, at du måske siger, at de partier kan vi ikke samarbejde med. Er det ikke for tidligt at sige det?
Altså, det udfald, jeg kom med, jeg må sige, at vi har jo fået nye formænd, de forskellige partier, så jeg vil også gerne lige kommentere lidt på noget af det andet, som er kommet frem. Lad os undersøge, hvad det er for nogle muligheder, vi har i forhold til uran. Altså sådan, så man ikke bare siger ja eller nej. Lad os undersøge til bunds, hvad det er, der er omkring uranen, sådan så vi ikke hænger os i en nul-tolerance eller en anden grænse. Jamen, har man ikke undersøgt nok? Nej, man har ikke undersøgt tilstrækkeligt. Altså, desværre er vi alle sammen gået hen og blevet uran-eksperter, selvom vi overhovedet ikke har faglig viden eller ekspertviden om dette mineral. Lad os få nogle uvildige til at gennemføre nogle undersøgelser, så vi bliver lidt klogere på, hvad det er, det drejer sig om. Men altså, det er klart, at vi kan sige på samme måde som Hans Enoksen, at vi alle sammen ønsker at forbedre uddannelsessituationen. Vi ønsker alle sammen at skaffe bedre velfærd. Og vi kender vejen. Spørgsmålet er, fra hvilke sideveje vi skal komme ind på den store hovedvej. Altså, hvis I skal samarbejde med Siumut, for eksempel i forhold til den økonomiske situation, er I så ikke lidt langt fra hinanden? Er det ikke urealistisk at tænke på? Andreas Uldum, altså jeg har jo lagt mærke til, at Siumut indimellem kommer med udmeldinger, der nærmest ligger helt op af demokraternes politiske mærkesager. Altså, og nu er jeg blevet lidt i tvivl om, for eksempel i forhold til, hvad andre partier har holdninger omkring rentefradraget, for eksempel. I sidste uge vil man gerne have det genindført, og nu vil man ikke have det indført. Men det er klart, uanset hvad, så vil vi jo alle sammen gerne arbejde for, at befolkningen får bedre kår. Hvilken side vil du vælge? Altså, vi har jo ikke overstået valget endnu, og jeg mener, at vælgernes dom er den vigtigste at tage hensyn til. Men uanset hvad, så vil jeg selvfølgelig rådføre mig med mit parti, og inden vi kan beslutte os. Altså, hvis du skal være ærlig over for vælgerne, hvem vil du så pege på som samarbejdsparti? Altså, vi har ikke set nogen konkrete forslag til samarbejde i Inatsisartut, så derfor kan jeg hverken sige Nico, Sara, Kim eller flere andre. Lad os nu lige få valget gennemført. Jeg kan ikke pege på noget parti lige nu. Det synes jeg er svært. Men lad os høre vælgernes dom først. Sara Olsvig, i forhold til progressiv beskatning, er det det, I går efter? At de rige skal betale bedre til de fattige? Nej. Det er flere andre partier, der bliver ved med at snakke om progressiv beskatning. Det har vi ikke gjort. Altså, Nico Olsen, Parti Inuit, hvem vil I samarbejde med af andre partier? Altså, jeg har gentagne gange sagt under valgkampen, at viljen til samarbejde og viljen til et bredere samarbejde, det er det, som vi gerne vil se og realisere. Og jeg kan sagtens stå i spidsen for dette arbejde, hvis det bliver nødvendigt. Fordi jeg er efterhånden blevet den formand, der har siddet i formandsposten længst tid. Og det er også derfor, at jeg siger, at det nye samfund, vi kommer til at se en historisk dag i morgen. Fordi i morgen vil vi se vælgernes dom, om vi skal gå fra den grønlandske virkelighed og videre frem, eller hvad vi skal. Men det er klart, at vi bliver nødt til at have større tillid til hinanden, også som folkevalgte, og være stolte over, at vi er grønlændere.
Det er ikke fordi, at vi skal ikke være stolte som grønlændere, fordi vi skal samtidig også forstå, at vi er et stolt folk, og det synes jeg er et godt udgangspunkt. Altså nu har Atassut jo været i koalition med Siumut. Hvem vil I samarbejde med efter valget? Altså, vi vil gerne være ærlige over for vælgerne, og vi har jo gentagne gange fortalt, hvad vores prioriteringer er under valgkampen i forhold til den politik, vi gerne vil føre. Vi mener for eksempel, at Kommuneraqsaq bør splittes op, lige så vel som at det bør være en del af en eventuel naalakkersuisut-koalition. Så hvilket parti vil du hælde til? Altså, jeg mener, det vigtige er de mærkesager og de områder, som vi synes, vi bør prioritere, og det er de ting, som vi kan samarbejde omkring med andre partier. Så hvis man ønsker at være medansvarlige, så bliver man også nødt til at kigge på vores prioriteringer i vores parti. Kim Kielsen, Siumut, jamen partierne skal samarbejde. Og vores parti, Siumut, vil gerne stå i spidsen for, at vi rækker hånden ud til alle partier. Og vi er ikke bange for at gøre dette igen. Det synes jeg er helt på sin plads at gøre. Så i forhold til... Altså, vi rækker også hånden ud mod Inuit Ataqatigiit, selvom vi ofte får et rap over fingrene, og vi er åbne over for Nikko, Anda og over for Kunud og Hans. Sara Olsvig. Altså, det er jo blandt andet nogle ting, man kan... Vi har leveret nogle ting, som er ret realistiske, vi kunne samarbejde omkring. Og det mener jeg er et minimum af, hvad det er, vi kan mødes omkring. Og det er nogle af de ting, som vi kan samarbejde omkring, og som vi kan opnå enighed omkring. Jeg mener, vi skal tage udgangspunkt i. Og Hans ved også efter sit mange år i politiske virke, hvordan man kan komme i gang med reelle forhandlinger. Netop, at man mødes om noget, man kan blive enige om på forhånd. Men det handler også om, at vi skal være ærlige, og vi skal også være troværdige og passe på landskassens penge, og det er det, der skal være grundlaget for et samarbejde. Tusind tak til alle partierne for, at I var med her. Vi håber, at seerne er klar til valget i morgen, og lige om lidt er det den danske del af dette program, der bliver sendt, og det er Mikkel Bjarnø, der er ordstyrer. Tak for i aften.